Så alle sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I så altid har det pisse fedt. I dag, der skal jeg lave en makeup tutorial. Og det er faktisk ikke en hvilken som helst tutorial. Det er nemlig en video, der er betalt og sponsoreret af Rimmel London. Og jeg skal nemlig lave den her video på grund af, at de kommer ud med deres nye mascara. Deres nye Scandal Eyes Reloaded. Cara Delevingne er ligesom sådan hoved, altså sådan ansigtet for den her kampagne, den her mascara. Og hvis I ikke kender Cara, så er hun fucking nice. Jeg synes, hun er den vildeste model, der er på markedet lige nu, og jeg kan sindssygt godt lide hendes personlighed og sådan noget. Hun er lidt rebelsk, hun er lidt tomboy. Så det bliver sådan lidt inspireret af hende i dag, og jeg kommer til at vise jer jordens nemmeste smoky eye, fordi hun ser altid sådan lidt effortless sexy ud, synes jeg. Sådan, det er som om hun ikke rigtig prøver, hun er bare smoky, hun er jo så også model, så. En ting mere, inden jeg går i gang. På min Snapchat lige nu, når den her video er ude, så kommer jeg til at vise jer, hvordan den her mascara holder i løbet af dagen. Så hop ind og følg mig på Snapchat, og så kan I se, hvordan den holder i løbet af dagen. Så yes, jeg håber i hvert fald, at I glæder jer, fordi nu går vi i gang. Så I kan ikke flygte. Det er nu, det er nu. Once in a lifetime, only us till the end. Oh, put it on me. We just wanna get away. Fade it, but it's so cursed. Like we bring you back to the 70s. Oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always guiding me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful and rare. Let me breathe your air, baby. Something so beautiful and rare.